Gud var altså rigtig høj i det samfund, som man kaldte feudalt samfundshierarki. Det var nemlig Gud, altså kirken, og så var der kongen, adelen, ridderne, og nederst var der bønderne, som faktisk også var de eneste i samfundet, der betalte skat. Hvis man var bunden på en greves jord, så skulle bunden arbejde lige så meget på sådan grevens marker, som greven ville have. Det blev altså kaldt hopperi, som var gratis arbejdskraft. Bunden havde selv sin grise, høns osv. Og sin egen lille mark, som han selv skulle sørge for at få med. Men de blev altså prølet, hvis de ikke gjorde, hvad greven sagde. Man blev ligesom født ind i sin plads, og man kunne ikke rykke sig op i hierarkiet. Så hvis man var bunden, så forblev man bunden, og hvis man var kongen, så blev du ikke født. Hvis du var heroppe, så forblev du heroppe. Ja. Undersøgt! Kom i gang! Ja, min herre. Og fjern dig fra mit åsyn bagefter. Okay. Og resten, herre, kunne jeg bede om en skilling her til jul? Bilder du dig ind, dit lille undermenneske! Hvis det ikke hvad din plads er i hierarkiet var. Du er bare en simpel bonde. Danskerne blev kristne i år 988, og det er altså det her, der definerer middelalderen, det er kristendommen. Så på det her tidspunkt, der var danskerne altså meget kristne. Er det her, man kan betale sig ud af skæresilden? Ja, men det er da vist ikke nok til sådan en sølle bonde. Hvad gør jeg så? Giver mig disse penge, så må du tage din år i skærsilden. Okay. Bare i Danmark, der ejede kirken en tredjedel af alt jord. Man troede nemlig på, at kirken ligesom var i kontakt med Gud, og at man derfor kunne betale sig fra at komme i skærsilden, altså helvede. Men det satte Martin Luther spørgsmålstegn ved. Stop! Det der har du bare ikke lige gjort. Jeg betaler mig for skæresilden. Det er et fupnummer, kirken har lavet med dig. Og kun dig selv kan få kontakt til Gud og få syndsforladelse. Det satte hans teser altså spørgsmålstegn ved, at paven og præsten ligesom ikke kunne bestemme, om vi skulle i himmeriget eller ej. Han sagde, at det var gennem ens egen tro, at man fik tilgivelse af Gud. Han kom ud med sit budskab ved flere tusind pamfletter, som han deler ud over det hele. Det var det nye sådan, altså det var de her små pamfletter, så man ligesom, dem der ikke kunne læse, for det var der ikke ret mange, der kunne, så kunne de hurtigt få beskeden på den her. Han skriver også den lille og den store katekismus, for ligesom, ja, at skrive ned. Din sølle kvinde, hvad laver du herude i stedet for at tage hjem og lave mad til din mand? Du har ikke noget at lave herude. Du er ingenting. Djævlen tager dig! Hvad er der sket? Det går der. Hun har forbandet mig. Er hun en heks? Hun er en heks. Hun skal brændes? Ja.